I've been waiting on the sunset, bills on my mindset, I can't deny it. Getting higher, higher than my income, income's breadcrumbs. I've been trying to survive. The glow that the sun gets right around sunset helps me to realize this is just a journey. Drop your worries, you are gonna turn out. Hej sammen, i dag vil jeg lave mine de produkter, jeg har brugt op, og det er nogle af tingene er helt brugt op, og så nogle af tingene er sådan halvt. Og det ligger i den her kasse. Ja, det er sådan de her ting, ikke? Og den første ting, det er den her, de her vådservietter fra Bodycare. Og det er bare nogle helt normale vådservietter, jeg købte i Netto for lang tid siden. Og de er bare sådan tørre nu, og jeg kan bruge dem, og de er gode. Sådan fine og gode, men yep. Og jeg ved, at de koster 10 kroner i Netto, så særlig dyrt, synes jeg. Så. Og der er 100 stykker i. Ja. Ja, og så står der husk at lukke låget efter brug. Så der kommer sådan låg ned, og det er fint, og det er sådan sødt. Så har jeg... Jeg er snart ved at bruge den her, som er min yndlings skin tonic, og den er fra Matas. Det er sådan. Og den har jeg, vil se før, jeg har den her i 250 ml. Og den er rigtig, rigtig god. Det her er til normal og kombineret hud, og den stimulerer den hud, renser og beskytter. Yep. Det er sådan noget. Og den er sådan her til og sådan noget. Det er jo ikke særlig meget, men ja, jeg har brugt ret meget af den, men det er fordi, at det er sådan min favorit ting. Jeg elsker den her skin tonic. Så har jeg min Nivea Soft, og den her, den 200 ml. Den her, den købte jeg i, hvor var det, Fakta? Eller Rema, Fakta tror jeg det var, til 20-30 kr. Cirka. Og det er sådan det fine mønstre, og det her, det er fra Designed by Nicola Divine, eller hvad der så står i lige. Og den her, den kan man bruge til face, body and hands, altså ansigtet, kroppen og hænderne. Men jeg bruger det sådan mest til ansigtet, og den er, der er ikke så meget tilbage, men det er sådan min dagcreme og natcreme. Det kan man bruge sådan begge dele, bare at jeg bruger fugtighedscreme. Så det tager bare sådan her. Ej, den fik jeg på mine hænder. Den er rigtig, rigtig god til ansigt. Man skal ikke, hvis du har meget olieret hud, så skal du ikke bruge så meget den her, fordi at det gør bare hele dagen olieret, og så træls, så... Yep. Men den her, den er god. Så har jeg også ved at bruge den her op, som der er sådan lidt tilbage. Og den er fra Elisabeth Arden, og det er sådan, jeg bruger til kroppen. Vi har faktisk en fuld en af den her. En backup på, det kan jeg godt kalde det. Og den er i 300 ml, og den ser bare sådan her. Og den, der står, at man skal bruge den her efter badet, eller over shower. Og man skal pumpe den der 1-3 gange, og den kan købes i, hvad var det? Jo, den kan købes, vi købte den i hvert fald lige billigt, kan du også købe den i Matas og sådan noget, men vi betalte der omkring 145 cirka. Men ja, så har jeg den her Mytrick Oil, det er seriøst min yndlingsolie, og der er ikke mere tilbage. Det er vildt, vildt trist, der ikke er mere tilbage, men så det er godt, at min mor er frisør, så jeg kan få en af hende. Det er sådan det gode ved at min mor er frisør. Men ja, den er rigtig, rigtig god. Og den her, den er i 125 ml og koster, ved jeg ikke, 200 kroner cirka. Og den bruger jeg hver gang, jeg er i bad, sådan efter. Til mit hår, det ikke bliver tør. Jeg kan bare tænke mine hårprodukter, fordi at den, ja, den vil jeg længe i beskrivelsesboksen. Så har jeg den her, som er min Schwarzkopf. BC eller andet. Den ser sådan noget, der er sådan ting på. Der er også lidt tilbage. Der er sådan her og her til cirka. Den er kun 50 ml, men det er sådan en travel size-agtig noget. Så ja, og den gør, at den fugter dit hår, og ja, den, det er til normalt til tør hud. Eller til tør hår. Tør hår. Men ja, den er sådan fin. Har jeg ikke så meget af den her tilbage, som er White Now Persudent. Så er min yndlingstandpasta, den bruger jeg bare. Det er seriøst min favorittandpasta. Den er så virkelig, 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 virkelig god. Og det her, det er bare det normale. Man kan også få en i mint. Ice, cool mint, tror jeg det var.
Men ja, vi købte den her i Bilka til 40 kroner per stykke. Er det dyrt? Det ved jeg ikke. Men der er, man kan også få det her fra budget til en tier. Det er jo ikke særlig godt. Men ja. Men den er rigtig, rigtig god, og den gør din tæer, de bliver bare frisk. Og, og jeg elsker den. Det er min favorit. Og den, der står her, klinisk bevist, var virkelig videre tjener efter kun én tandbørstning. Og det er faktisk, det virker, altså ikke sådan lige efter, men sådan 2-3 dage, så virker det, synes jeg. Men ja. Jo, 75 ml. Står det i sådan en lille stykke, ja. Og den her, den er i 1450 ppm, F. Det er sådan en tandlæg et eller andet, som jeg skal bruge. Den her, den er rigtig, rigtig gammel, den her. Det er min, maske. Det er det Garnier Respons maske til glansløs hår, og jeg har ikke glansløs hår. Jeg fandt bare den her, jeg synes den dufter godt, så ja, den virker. Og det her, det er Mother and Pearl, Pearl of Pearl af Anne Cherry. Og det er med perlemor i og cherry, altså kirsebær. Og der er ikke sådan mere tilbage. Den dufter rigtig, rigtig godt, den her. Jeg elsker den, og ja, det er sådan, ja. Og den her, den købte jeg i Netto til 20 kroner, 30 kroner cirka. Men hvis du har glansløs hår, så kan du sagtens godt bruge den her. Det virker faktisk. Min Schwarzkopf Got To Be Grand Angel, som jeg også har vist jer i mine hårprodukter. Men den her, den er sådan, der er sådan lidt tilbage, så det er så meget trist. Den er rigtig, rigtig god, den her. Men jeg vil gerne have en ny en, og jeg vil gerne have den fra Tresemme. Men den er bare lidt dyr, synes jeg, så jeg venter lige, om den er sådan sat ned eller sådan noget. Men jeg er i hvert fald glad for den her. 200 ml, hvis jeg ikke har sagt det, men ja. Den er i min klorvaseline. Jeg har sådan 3 klorvaseliner, men der er ikke mere tilbage af den her. Det er virkelig, virkelig trist. Ja, lige over ved kanten er der lidt tilbage, men ellers er der ikke mere. Og den kender I vist alle sammen. Det er bare en normal klorvaseline. Og den her, den er i sådan over i supermarkedet, Matas og alt det der. Så det kan I finde til en 10'er. Altså, det er virkelig, virkelig billigt. Og virkelig godt at have. Altså, jeg synes bare, alle piger skal have anskaffet sådan en her. Den er virkelig sådan en multiprodukt. Så har jeg den her mascara, som er fra L'Oreal, og det synes det var min yndlingsmascara, min anden yndlings. Men den her, den er det normale til skarpet, og tror jeg, og den er sådan fuldstændig tør. Jeg elsker den her, fordi den er sådan tynd, og så kan man lige gå ind sådan og lave zigzag, hvis I har set. Ja, den her, den er rigtig, rigtig god, og jeg kan klart anbefale den, når jeg, ja, den koster over 100 kroner. Det er lidt dyrt, men det er typisk L'Oreal. Det er så trist. Jeg hader det, men yep, og det var seriøst min anden yndlingsmascara. Det er sådan virkelig trist. Så har jeg sådan 3 neglelakker, 4 neglelakker. Jeg har først den her fra Max Factor, som ser sådan noget. Og den her, det ved jeg ikke, den er sådan tør, og der er ikke mere tilbage. Altså, der ligner, der er noget tilbage, men det er tørt. Så ja, det er ikke noget at rette op. Så har den her fra H&M i farven Cherry. Og den her, den er i 7 ml, så der er sådan en lille, koster en 10'er. Den ved jeg ikke, hvad det koster. Så har jeg den her også for mig. Og den her, den er i purple glitter, der er sådan meget, meget lidt tilbage. Og den er rigtig, rigtig sød. Den koster også en 10'er. Og så har jeg en Depend Base Coat. Og den her, den er i, det ved jeg ikke, fordi, jo, 5 ml. Og den koster 25 kroner. Så, ja. Og så er det læberne. Og det er sådan typisk mig at bruge alle læbeprodukter op. Så jeg vil ikke vise dem alle sammen, men det her, det er nogle af dem. Jeg har også den her Labello Classics, og den, der er ikke noget tilbage. Den er i 5,5 ml, så ja, det er bare den klassiske. Så har jeg 2 mentolatum, der er heller ikke noget tilbage, så de er super gode begge to. Du kan bruge dem her sådan hver gang, du bruger. Altså, hvis nu at du bruger den her hver gang, så er det så vigtigt, at du bruger en mild læbepomade sådan en måned efter, hvis du har brugt den her rigtig. Og så har jeg min Burt's Bees, som er sådan slidt af-agtig. Der er ikke rigtig noget tilbage. Det er meget trist. Læbepomade ved jeg ikke, hvad det koster. Den her ved jeg, hvad det koster. Den koster 40 kroner. Til sidst har jeg den her, som er min IS-læbepomade i Sweet Mint. Og som du kan se, der er ikke noget tilbage. Og det er så meget trist. Den her, den koster 80 kroner. Det er ret dyrt til bare en læbepomade, men jeg håber, at I følger den. Og like den her video, abonner og kommenter i kommentarboksen, hedder I vist. Så vi ses. Hej.